Wow. Det er en god sang. Kom, drenge. I kan ikke stå og kigge ned hele. Godt, Andreas. Woo! Skal jeg smile lidt? I ser meget sure ud. Som om de der hula-skirts ikke har nok huller på. Ja. Så er det bare vinden, der er vildt træls. Kig op, drenge. Woo! Wow, look. Nu skal I se lidt mere glad ud. Andreas ser meget sur. Når jeg smiler, se om du ikke kigger på os. Eller på kameraet. Oh my god. God ven her. Bas, han er meget mere glad end dig, Andreas. Han kigger så også meget nedad. Bas, du skal lade som om du ikke... Oh my Ej, god. please ikke komme igen. Han er lige løs. Du skal ikke sige noget! Smil, Andreas. Jeg kommer kun for at se biskonen. Den er så. Der siger hoftebevægelser så. Ja. Hvad sving dem hofter, så når du gør, når vi er alene. Ej. Se nu. Det var meget bedre end de der små piger, der gør det. Ja. Laver I lydløb? Nej, Vi sætter bare lyden vi ind. sætter lyden ind bagefter. Jeg synes, Bas kan godt arbejde. Det synes vi ikke. Hvad er du lort? Smil, Andreas. Kig opad. I ikke stå sådan her og kigge nedad igennem det hele. Stå der. Det er crazy. Alright. Hvor kan de have børn? Lige nu ser hoftebevægelser for helvede. Jeg kan godt lide den der lugt. Nu lille bål. Mm. Alright. Der.